Jamen, velkommen til, og i dag der har vi lige lyst til at høre lidt om min fars barndom og livet frem til nu. Så velkommen til. Tak skal du have. Det er meget, du skal kigge på. Ja. Så, hvordan har du det? Jeg har det fint. Det var dejligt. Så Sådan meget kort fortalt, hvordan var din barndom? den har været dejlig. Fedt. Så Hvad er dine tidligste minder? Hvad er det tidligste, du kan huske fra din barndom? det er, at jeg har leget i skoven og på søen Ja. Hvorhenne? i Sorø, I Sorø. Ja. der er jeg født. Der var født og opvokset. Ja, Eller? ja, jeg har gået i skole også i Sorø. Fedt. Hvordan var skolen? Jeg vil nok sige, det var dårligt for mig af, fordi jeg skulle gå første klasse om. Nå, okay. Så missede du lige lidt der. ja, så viser jeg der. Hvordan var din familie? Skøn. Og hvilken rolle spillede de i dit liv? De har hjulpet mig meget. Ja. Hvis der var, at jeg kom for sent hjem, så vidste de, hvor jeg var henne. Så de kom og hentede mig. Og hvor var du så henne? Hvis Så var jeg enten i skoven, eller i Sorø Sø. For at bade i søen? Der har jeg også gjort. Ja. Men nede ved roklubben, der opholdt jeg mig meget nede. Okay. Der har jeg også været ude at ro. Ja. Sammen med drengene for kostskolen. Ja. Var det en kostskole, du gik på? Eller Nej, det var en ganske almindelig folkeskole. folkeskole, ja. Ja, så dine skoleår, de var ikke helt så gode? Nej, det var det ikke. Altså, jeg tror, jeg gik til 3. klasse. Hvad så derefter? Så gik du bare ud af skolen? Så kom jeg ud af skolen, fordi vi skulle flytte. Nå, og hvor skulle I så flytte hen? Så skulle vi flytte til Tostrup. Fedt. Min storebrors lejlighed. Ja. Det var nede ved ledet nummer 8, kan jeg huske. Ja. De skulle passe et andet hus for nogen. De skulle til Thailand og være der i nogle år. Men det blev en kort tur for dem. Nå. Så de kom jo hjem. Hvad skete der dernede? Jeg ved ikke, hvad der skete i Thailand, Nej, det ved jeg ikke. Okay. Men så kom Thomas og hans børn. Nej, de havde ikke børn på det tidspunkt, tror jeg. Det kan jeg ikke lige huske. Men de kom i hvert fald hjem. Og det var kun en 2-værelses lejlighed. Så min mor blev smidt ud af lejligheden. Sammen med ungerne, med jer unger? Med os. Ja. Så vi skulle hurtigt finde noget at bo i, jo. Så ja, så flyttede vi til Lyngby. Fik en taglejlighed. Det vil sige, selve stedet, hvor vi boede, det var helt oppe i toppen. Der boede andre mennesker. I samme lejlighed? I selve gangen deroppe. Nå, det var en svalegang. Ja. Det var sådan noget gammel lort, som man siger. Simpelthen. Gammel lort, ja. Ja. Altså, hver menneske kunne gå ind i vores rum. Så, når vi ikke var hjemme, så kunne de gå ind og rode. Ja. Når vi slog sovesofaerne ud, så kunne der ikke være anden. Så må vi gå oven på sofaerne, eller sengene. Så lille var rummet. Hvad årstal snakker vi om, sådan cirka? Det må have været i 60'erne. I 60'erne? Ja. Og du er født i? 51. 51. Okay, så det var stadig din ungdom? Ja, det er stadigvæk min ungdom, ja. Hvad med uddannelse? Har du nogen uddannelse? Ja, jeg er som vognmaler. Ja. Først som bygningsmaler. Der var jeg i 2 år, tror jeg nok. Ja. Som bygningsmaler. Så gik jeg ned og hjem. Og så havde jeg ikke noget andet.
Så blev jeg tvunget ind til Glostrup hos en lille mand af min storebror, Thomas. Og der skulle jeg bare tage. Der var ikke noget at spille om. Jeg skulle tage det arbejde, og så være lærling som vognmaler. Og der var jeg så i 4 år som lærling, fordi jeg lå hjemme med brækkeben. Okay. Så jeg havde lånt en knallert. Det vil sige, jeg havde lånt min kammerats knallert, for den skulle males. Og det gjorde jeg også. Og så var det, jeg kørte ned til Birgit og Frans om aftenen, og så kørte jeg derfra, skulle hjem. Så kom der en skolevogn og kørte ind i mig. Og så lige en skolevogn. Ja. Ja. Så røg jeg på hospitalet jo. Ja. Havde du haft nogle succeser i hensyn til din uddannelsesrejse? Nej. Nej. Mødte du nogen på din vej under din uddannelse? Jeg har mødt mange mennesker, altså som på skoler og sådan noget. Ikke? Ja. Men ikke noget sådan. Ja. Hvornår mødte du mor? Det gjorde jeg sådan set. Jeg var nede hos min kammerat, nede ved Hvidovre Brandstation. Og jeg sad derinde, og vi sad og fik kaffe. Og så kom mor op gående forbi, og sprang jeg ud af vinduet for at snakke med hende. Og så skulle vi mødes dagen efter nede i parken. Det gjorde hun, og hun kom også. Og så siden har vi så holdt sammen. Ja, og det gør I stadig. Ja. 52 år. Ja, det er sgu dejligt. Det er sgu... Ja. Det er lang tid. Det er det. Det er fandme godt. Det synes jeg. Du har boet i Sorø. Ja. Er der nogle specielle øjeblikke fra Sorø, som du synes, der måske er værd at se og tale om? Ja, det er akademiet dernede. Mm. Det er jo et pragtfuldt sted at være. Og stedet, man kan gå rundt. Og så er der Parnas. Men det eksisterer bare ikke mere, Parnas. Ja, okay. Men der er en færge dernede. En lille færge, der sejler rundt dernede. Og sådan en tur skulle man opleve. Min mor har arbejdet, da Parnas var der. Der vil min mor arbejde derovre om aftenen. Ja. Til alle de der fulde mennesker, der var derovre. Ja, fedt. Ja. Og det var fest og ballade derovre, ikke? Kan man sige, ikke? Ja. Og så om dagen, så arbejdede min mor på slagteriet. Mm. Så der skulle jo nogle kroner hjem, jo. Ja, det skulle du jo selvfølgelig. Men hvordan var det så med hensyn til, når din mor under arbejder på slagteriet? Hvordan var det? Altså... Hun tog cyklen om morgenen, tidligere om morgenen, og så cyklede hun op til slagteriet. Og det var ikke så langt derfra, jo. Mm. Der havde min mormor boede næsten ved siden af slagteriet. Og jeg var også oppe på slagteriet mange gange. Ja. Jeg opholdt mig meget og deroppe, jo. Ja. Så... Og det var jo, fordi du godt kunne lide... Jeg godt lide. Min mor, hun lavede... hun var inde i tarmehuset og lavede pølser, røde pølser og blegepølser. Og blegepølser, ja. Og så vidste jeg, hvornår hun kom ud med de der pølser der, så pegede jeg gerne at få en enkelt pølse. Og så var jeg jo lykkelig, jo. Pølser? Ja. Og du kan stadig godt lide pølser? Jeg kan stadigvæk godt lide pølser. Ja, okay. Ja, det er meget godt. Hvad har så været dit vigtigste, eller dine vigtigste øjeblikke i dit personlige liv? Det vil jeg nok sige, det har jeg mødt mor. Fedt. Kan du ikke prøve at fortælle lidt mere om din barndom? Jo, altså det kan jeg godt. Nogle gode historier, altså? Jeg er jo født i Sorø. Jeg kan ikke huske, om det ved jeg ikke, om det er Sorø Hospital, jeg er født. Eller jeg er født i Søgade. I Søgade kan jeg huske, vi boede
på et tidspunkt. Eller det vil sige, da jeg blev lidt ældre, så kom jeg nede på Søgade og legede med kammeraterne dernede. Der havde vi en stejl trappe op til det, hvor vi havde boet engang. Men huset eksisterer ikke mere. Det er revet ned og skrevet sten for sten til Aarhus Gamle By. Okay. Der skal det opføres igen. Ja. Men hvornår det bliver, det ved jeg ikke. Det skal jeg ikke kunne sige. Men derfra, så flytter vi ned til Frederiksvej, nummer 11. Stort hus. Det vil sige, at vi boede op på første sal i starten. Og der var 2 lejligheder. Et med et kammer, og så havde vi lejlighed. Og kammeret derinde, der var en, der lejede, han hed Paul Erik. Og han var stor, meget stor og kraftig fyr. Det vil sige, han var lige så høj, som han var bred. Okay. Ja, med rar fyr. Ja, ja. Og så siger han en dag, jeg tager lige cyklen, jeg skal lige til Slagelse. Så kører han til Slagelse på cyklen, og kom hjem med en stor lænestol ind over kroppen, og så cykler han ned til Frederiksvej nummer 11 og læser den der stol af op til værelse. Ja, sådan var han. Nå, okay. Ja. Vi havde jo ikke, der var ikke nogen bil. Jo, der var nogle få ganske biler. Ja. Men det var sjældent at se. Ja. Det var de gamle forhold og sådan noget, der kom kørende. Ja. Cyklede du selv meget? Ja, jeg stjal min tog af birkecykel. Nå, okay. Og så kørte jeg til skoven eller ned til vandet, ikke? Ja. Sorø Sø. Ja, ja. Eller havde jeg over til Panas. Ja. Cyklede jeg også over, ikke? Ja. Og det var som ikke en damecykler, jeg havde fat i, jo, ikke? De er heller ikke så slemme at falde på. Nej, vel? Nej. Det er jo det. Så ja, det er jo meget godt. Jeg boede op på anden, eller på første sal deroppe. Da min mor, der var tyveri. Nej, kom en, som gerne ville have fat i min mor. Og han var fuld. Og så, han ville ikke gå. Så hentede min mor stegepanden. Og så tævede min mor ham med stegepanden. Ja. Og så havde han jo meldt til politiet. Så kom politiet op, og så skulle snakke med min mor. Og så stod de bare og grinede sammen, ikke? Og det var også fint, at hun bare tæver ham med den der stegepande der. Og så kommer han da ikke igen? Nej, han kom ikke igen. Ham så vi aldrig mere. Nej, det tror jeg da på. Han skulle da ikke op til sådan en gammel sur dame, eller ældre sur dame, eller... Min mor ville jo ikke have nogen mand, jo vel. Mm. Hun havde min far, han hed Paul Erik, Paul Fritz Mabel, hed han. Jeg har kun set ham et par gange. Jeg kan huske, at jeg sad i Sinkbalje, og jeg sad og fik bad, og så kom han med en træbil til mig. Ja. Og den har jeg så leget med mange år, ja. som man siger, mens jeg var lille der, ikke? Ja. Og så havde jeg, som lille havde jeg en bamse. Den hed Bamse, og så havde jeg en dukke, der hed Dukke Lise. Og de var i sengen. Fedt. Så jeg har haft en dejlig barndom. Ja, jamen det er jo dejligt at høre. Og frit. Ja. Meget frit. Det er ikke ligesom i dag. Selv, ikke? Ja, Altså, og det er jo ikke ligesom i dag. Nej. Altså, og der er det jo meget IT, computer og skærme. Børnene kommer ikke ud og lege. Ikke i samme grad som dengang. Jeg havde jo et træ, der jeg kaldte det for rundtårn. Man kravlede sådan rundt og kommer op i toppen af træet. Så det kaldte jeg det for rundtårn. Okay, fedt. Og så inde, det var på Frederiksvej, hvor jeg boede. Så inde ved siden af, der kendte vi jo naboen. Temmelig meget, fordi de var jo unge mennesker, som gik ned på akademiet.
Så havde de nogle stenstøtter ind til indkørslen. Der kravlede jeg selvfølgelig op på en dag og faldt ned og brækkede armen. Så du både brække for ben og arm? Og... Ja, benene, det er senere jo, ikke? Ja. Så kan jeg huske, at jeg kom en ambulance, en sort ambulance med flag, for at hente mig og køre mig på hospitalet, ikke? Og så fik jeg gips på armen, og så fik jeg en stor pude rundt om nakken, og så skulle man lægge sin arm på den pude der. Ja. Og der måtte jeg så gå med i de 6 uger der, det tog. Ja, fordi den der sorte ambulance der med flag på, den kan jeg kun huske fra Matador af. Ja, så den har jeg kørt i. Ja. Så. Nu har også snakket tidligere om noget Silkeborg. Ja. Hvilken relation har det til dig? Det Silkeborg, det er som malerskole. Okay. Der gik jeg 3 gange har jeg været derovre i 2 måneder ad gangen på skole derovre. Og det var mens du havde mødt mor? Eller hvad? Nej. Det var før? Det var før jeg mødte mor. Ja, okay. Og så du var færdig som maler, da du mødte mor? Nej. Der havde jeg kun et kort stykke tid tilbage. Okay, ja. Så da jeg blev udlært, der fik jeg mit svendebrev, det blev kastet i hovedet på mig. Bogstaveligt talt? Ja. Okay. Og så blev der sagt, at vi optjente jo nogle penge til den dag, man var udlært, ikke? Ja, dem kunne jeg ikke få. Nå. Så det skal jeg have, så går jeg til fagforeningen lige med det samme. Men jeg fik også mine penge. Og der er altid noget. Ja, og så inviterede jeg mor og min mor i Løje. Og det er? Løje, det var en restaurant. Nå, ja, okay. I dag er det TV2, jo. Nå, Lorry. Ja, okay. Ja, så er jeg med, ja. Der var vi inde at spise. Ja. Der inviterede jeg mig ud at spise der, ikke? Og så... Der var min svendegilde. Nå, ja, men det er jo også en måde at fejre ting. Jo, og så min mor, hun gik jo så op. Der havde jeg ikke set, hun går op til dem, der spiller musik og sådan noget, ikke? Og sagde, at det var svendegilde. Jeg havde svendegilde, ikke? Så lige vi så opdagede han det i telefon, eller den der mikrofonen, at det var første gang, at de havde et svendegilde i Løje. Ja. Så der måtte jeg jo lige rejse mig op, og folk de klappede jo hænderne, ikke? Og... Så var du midtpunktet. Ja. Ja. Så det var sgu meget skægt. Ja, fedt. Meget hyggeligt. Jeg tror nok, vi har billeder af det, ikke? Mor har billeder af det. Ja. Hvor vi sidder sådan 3 ved bordet der, ikke? Ja. Meget hyggeligt. Ja. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Det var også en helt anden tid dengang. Jo. Så. Og det kostede jo ikke ret meget, vel? Altså. Nej, men det var måske stadig mange penge for jer. Jo. Men det havde jeg fået de der penge der. Ja. Så. Ja, så var det jo i bund og grund gratis, ikke? Du har jo selvfølgelig optjent dem. Jeg har jo tjent mig i løbet af de 4 år, ikke? Jo. Jeg har været i lærer, ikke? Og så det halve år der, hvor jeg så gik hjem, som man siger, med brækket ben, ikke? Ja. Og det har jeg stadigvæk men af. Ja. Så. Har du så lavet nogle ulovligheder? Som barn? Ja, det har jeg jo nok. Ja. Jeg har jo stjålet lidt i her, ikke? Lidt. Ja. Men for at overleve, ikke? Som man siger, ikke? Og hvem har så ikke det, tænker jeg bare. Altså, man har vel nok haft en lang finger på et eller andet tidspunkt. Jo, vi havde jo de gamle dages cigaretautomater. Dem kunne du så tage og putte en mønt i, og så kunne du få hive skuffen ud, halvt ud. Og så banker du en gang til på automaten, så kunne du hive skilskuffen ud. Så kunne du tage en pakke smøger, og så tog du den næste skuffe, og så lukker du den anden skuffe stille og roligt ind. Så kunne du åbne skuffen, og så kunne du tage en pakke smøger til, og så røg der mødt vekselpenge, de røg ned hele tiden. Så du fik både smøger, og så... Og vekselpenge, så kunne du gøre det en gang. Ja, du kunne tømme hele automaten. Fedt. Så en dag, det var det til slut, som man siger,
så stod vi sammen med min kammerat Paul Erik, stod vi og tømte det der, eller prøvede på at tømme automaten. Så lige pludselig var der en, der åbnede oppe fra selve forretningen. Han boede ovenpå. Og skal jeg satan med komme efter jer, sagde han så, ikke? Så kom han ned ad trapperne, og vi så stadig, ja, ja. Ikke? Der fik vi altså ikke noget ud af det, vel? Nej. Men de andre gange, så havde I så havde vi fået smøger, og så fik vi også penge, ikke? Ja. Så kunne vi gå ind, og så får jeg også en øl, ikke? For de penge, ikke? Og det var drengestreger, ikke? Jo. Det er jo ikke rent. Jo, det er bare drengestreger. Ja. Ellers så har jeg ikke lavet noget, så det har jeg ikke. Nej. Det er jo også fint nok. Det er jo fint nok. Ja. Hvad har du så lært om dig selv igennem dine oplevelser? Jeg blev mere voksen. Ja. Jeg har også lavet nogle fejl, ikke, som man siger, ikke? Indimellem, ikke? Altså, ja. Det var, som man ikke burde gøre. Jo, men hvis man så også har lært af det. Jo. Så er det jo fint nok. Da jeg gik i skole, jeg lærte ikke noget i den skole. Jeg synes, det var en skole for evnesvage mennesker, ikke? Så jeg pjekkede meget. Og så arbejdede jeg noget i et ismejeri i stedet for. Og når jeg ikke arbejdede i ismejeriet, så var jeg oppe på isværket. Så kørte jeg med is. Ja. Til de forskellige forretninger, købmandsforretninger. Ja. Det var isblokke, jeg kørte med, ikke? Eller også arbejdede jeg i en købmandsbutik. Altså, jeg har jo sådan set lavet noget. Så du har lært alle dine ting fra at være arbejde i stedet for? Ja, det kan man godt sige, ikke? Ja. Yes. Hvis nu vi skal til at slutte af, hvilke råd vil du så give til de yngre generationer, baseret på dine erfaringer? Har du nogle råd til den yngre generation? Vær dig selv. Ja. Bare og lyt til, hvad andre siger også. Ja. Så det er sådan mit råd, ikke? Altså, ja. Vær dig selv og lyt. Ja. Det kan være nogen, der har mere erfaring, ikke? Så, som kan hjælpe dig på vejen, ikke? Fedt. Ja. Så vil jeg jo bare sige tak, fordi du gad at bruge din tid på at fortælle lidt om dit liv fra 51 af, og så til nu. Jeg må godt snakke videre. Ja, det tænker jeg nok. Ja. Det tænker jeg nok. Det må vi tage en anden dag, hvis vi gerne vil have noget mere. Ja, meget gerne. Så jeg siger tak for din tid, og vi tales ved igen. Jo, tak. Meget gerne. Ja, super. Ja, altid.